Hej og velkommen til. Er du også nysgerrig efter, hvordan du kan gøre brug af kunstig intelligens, når du skal lave opslag på sociale medier? Så er du kommet til rette sted. For jeg vil vise, hvordan jeg i Visionær Velfærd gør brug af kunstig intelligens til at lave opslag til sociale medier. Jeg bruger særligt tilpassede versioner af ChatGPT, som hjælper mig med at generere opslag til både mine private og virksomhedsprofiler på LinkedIn og Facebook på samme tid. Lad os prøve at gå videre med det. Her der har vi ChatGPT brugerfladen, hvor man kan chatte med ChatGPT ned i bunden og få svar til dem, der ikke har prøvet det før. Det vi gør, det er, at vi går hen til Explore GPT's heroppe, og så trykker vi på My GPT's i hjørnet, og så finder jeg den GPT, jeg gerne vil arbejde med. Og i det her tilfælde, så er det min social media generator. Og den måde, den fungerer på, det er, at jeg skriver til den, lav opslag til sociale medier på baggrund af følgende case study. Så finder jeg det case study, jeg gerne vil lave opslag om, og den finder jeg hen, og det er rent faktisk selve den her social media generator, jeg gerne vil prøve at lave et opslag om. Eller det taster jeg ind, og nu går ChatGPT, min social media generator, i gang med at lave opslag til de platforme og profiler, jeg har på de platforme, hvor den tilpasser til tone og stil til hvilken platform og hvilken type af profil, der er tale om. Og det er næsten aldrig helt perfekt, men man kan relativt hurtigt få rettet det til, hvis man synes, at du bruger nogle ord, man ikke har lyst til, eller hvis der er nogle fejl imellem. Og på den måde, så har jeg i løbet af meget kort tid opslag til alle mine 4 profiler på tværs af de 2 platforme. Og når nu den er færdig med at generere dem, jeg kan jo godt bede den om at ændre på det. Du må gerne revidere dem, så de passer bedre dansk kontekst, og for eksempel ikke bruger ord som for eksempel ikke bruger ord som revolutionere og lignende hele tiden. På den måde, så kan jeg give den en instruktion om, hvad det er for en type af sprog, jeg gerne vil have. Den er egentlig instrueret i også at gøre det, men nogle gange så er den så præget af de kilder, amerikanske og engelsksprogede kilder, den er fodret med i første omgang, at det lige kræver en ekstra besked om at tilpasse til den her kontekst, jeg ønsker. Når nu den er færdig med at lave opslag på tværs af de forskellige platforme, lad os nu sige, at vi er tilfreds med det, som det er, så kan jeg bede den om også at lave billeder til de forskellige opslag. Forskellige billeder, men som har samme tema, fordi det er jo samme tema, det handler om. Og så kan jeg simpelthen bede den om at sige, lav et billede til første opslag. Når den er færdig. Og der var den færdig med at lave det sidste opslag, og jeg siger, lav et billede til det første opslag. Og så går der lige lidt tid, og så laver ChatGPT et billede, som passer til det tema, og til den profil, og til den tone og stil, jeg har bedt om at have der. Og efterfølgende kan jeg også bede den om at lave til det andet billede, og det vil jo så have samme tema, men en anden stil, som passer bedre til det. Er du også blevet mere nysgerrig efter, hvordan I kan bruge kunstig intelligens, nærmere bestemt ChatGPT, i jeres arbejde med sociale medier? Så tøv ikke, kontakt mig nu, og du finder kontaktoplysningerne i opslaget her. Tak for det, og tak for det i dag, og god weekend.